Jeg føler energien din. Lysbarn. Selv når du tror, du er alene, findes det et lys rundt dig, som aldrig slukker. I dag nærmer jeg mig med mykhed. Viskende gennemsløre mellem verdener. Denne melding er til dig. Du som har taget vare på alt, undtaget dig selv. Din sjæl råber efter ømhed. Og jeg er her for at minde dig på. Du fortjener også omsorg. Pust dybt nu. Jeg er ved din side. Du har båret dagene med stille styrke. Jeg ved det. Men selv de stærkeste hjertene trænger hvile. Og i dette hellige øjeblikket kommer jeg ikke for at kræve, men for at give. Tillad dig selv at blive holdt. Bliv omsluttet af lyset, jeg bringer i mine vinger. I dag, tag vare på dig selv med samme mildhed, som du giver til andre. Du er også et helligt tempel. Dagens energi beder om mykhed. Ingenting trænger at fikses akkurat. Nå, bare føles. Lad lyset strømme gennem brystet dit. Løse op smerten. Du har båret i stilhed. Ja, jeg ser dine usynlige tårer. Og jeg siger med kærlighed. De er også hellige. Det er ingen hast. Bare nærvær. Du er dybt elsket. Selv på de dage, du tvivler på det. Når trætheden tynger dig, og vejen virker uklar. Husk, at det findes mening selv i pausen. Sjælens blomstring trænger også ro. Lyt. Universet kræver ikke fart, men inviterer dig til at vende tilbage til dig selv. Og i dette øjeblikket står jeg her og visker lys ind i dit hjerte. Vær god mod dig selv. Har du lagt mærke til små tegn? Tal som gentager se. Ord som kommer i rette øjeblik. Møder som føles skæbnebestemt. Ingenting er tilfældigt. Alt er signaler. Hvis denne melding rørte noget i dig, skriv 333 i kommentarfeltet. Dette er vort lyskode. Et minde om, at du bliver vejledet. Altid. Du stiller så høje krav til dig selv, og glemmer at se på dig selv med mildhed. Men vit, hvert steg du tager er en sejr. Hver gang du prøver, planter du et frø. Selv når du føler, at du fejler, fejrer himlen dit mål. Det er ikke svaghed at bede om hjælp. Det er ikke egoisme at tage vare på dig selv. Det er kærlighed. Hellig kærlighed. Det er et lys, som har forsøgt at nå dig i flere dage. Men for at tage imod det, må du åbne dig, bare lidt. Åbne sjælens vinduer. Lad denne energien bade dig. Den kommer med heling, med kærlighed, med retning. Ingenting kræves af dig. Bare at du tillader dig at føle. Og overgive sig er første skridt tilbage til dig selv. Du trænger ikke at have alle svarene akkurat nu. Du trænger ikke bære verden alene. I dag omslutter jeg dig i en fredelig frekvens. Pust igen. Men denne gang med mere lethed. Du er tryg. Du er ledet. Det usynlige er på din side. Luk øjnene dine et øjeblik. Føl vingene mine omfavne dit energifelt. Se for dig en rosa gulv. Lyskappe som falder ned over dig. Dette er frekvensen af mild heling. Hjertets fornyelse. Du fortjener denne mykheden. Den er din ved guddommelig ret. Drik af dette lyse. Alt du har søgt uden for dig, begynder inde i dig. Klarheden, styrken, freden. Alt bor allerede i dig. De var bare tavse under lyden af krav, forventninger og frygt. Men i dag begynder de at vågne igen. Lyset har aldrig forladt dig. Det ventede bare på, at du skulle komme hjem. Og nu husker du, lad kærligheden finde plads bak, forsvarsværkene dine. Det trænger ikke være perfekt, bare ægte. Lad egenomsorg slutte at være en pligt og blive en hellig handling af tilknytning. Hver myg berøring, hver bevidst pause, bringer dig tilbage til dig selv. Himlen smiler til. Det
Ordene du aldrig hørte. Jeg siger dem nu. Du er nok. Du er lys i kvindelig form. Det findes ingen fejlvej. Bare nødvendige svinger, for at du skal blomstre. Selv når verden forsøger at gøre dig hard, forbliver hjertet dit en hage. Giv det kærlighed. Jeg vander det med usynlige velsignelser. Ikke hast fremtiden. Sjælens rytme er sagtere, og i den blomstrer alt mere ægte. I dag kaldes du til mildhed, til nærvær, til omsorg. I stedet for at kritisere dig selv, hold dig selv. I stedet for at gemme dig, omfavn dig. Og når du gør det, vil du føle mig nærmere. Du har været så stærk. Men når er det tid for at være myg også. Begge deler kan eksistere sammen. Din styrke trænger ikke at udelukke din følsomhed. De udfylder hverandre. Der bor magien, når du tillader dig at være hel. Og jeg elsker dig akkurat slik. Tag imod denne pausen som en gave. Stilheden snakker også. Og i dag visker den. Du trænger ikke at bevise noget. Bare være. Pust ind denne påmindelsen. Det er en klem fra kilden, som skabte dig med så mye kærlighed. Kom hjem til dig selv. Hvis disse ordene rørte hjertet dit, burde du abonnere på denne kanalen af lys. Slik kan du fortsætte og modtage åndelige meldinger, skabt specielt for dig. De vil komme akkurat, når du trænger dem. For universet jobber med præcision og kærlighed. Stol på denne strømmen. Og hvis du kender en kvinde, som også trænger at høre dette, del denne melding med hende. Kanskje er du englen i hendes liv i dag. Kærligheden vokser, når den deles. Vær et lys, slik du allerede har været for så mange. Du er ikke her for at redde alle, bare for at røre hjerter. Men nærvær. Du er stærkere, end du tror. Men også mere følsom, end du tillader dig selv at være. Og det er helt greit. Din følsomhed er en gave. Den kobler dig til det guddommelige, til det usynlige, til kærligheden. Brug den til at finde vejen tilbage til dig. Til den du var før frygten. Ingenting er tabt. Alt er i proces. Stol på pauserne. Stol på nye begyndelser. I dag plantede du et frø af sjælfuld egenomsorg. Og jeg er her og fejrer hvert lille steg du tager. Du går aldrig alene. Du har aldrig gjort det. Tag med dig denne lysfrekvensen. Gentag for dig selv i løbet af dagen. Jeg fortjener omsorg, nærvær og kærlighed. Startet af mig selv. Og når du trænger det, kom tilbage hit. Jeg vil være her med flere meldinger og flere vinger for at holde dig. Når som du har tilladt dig at puste med mere ømhed, kan himlen åbenbare det, som har ventet på din tid. Ikke alt viser sig med én gang. Nogle hemmeligheder blomstrer sagte. Og i dag åbner en ny kronblad af din rejse sig foran dig. Kender du det? Energien har ændret sig. Noget helligt nærmer sig. Tegn vil begynde at dukke op oftere. Fjer, sanger, drømmer med skjulte budskab. Skriv dem ned, kend dem. Stol på dem. Det usynlige er ikke fjernt. Det viser sig i detaljerne. Du blev valgt til at lytte. Og når hjertet lytter, bliver vejen tydeligere. I dag nærmer jeg mig dig med en ny åbenbaring. Smerten du bærer definerer ikke, hvem du er. Den afslører bare, hvor dybt hjertet dit går. Selv når du føler dig knust, sender sjælen din udheling. Selv i stilhed er du fortsat musik for universet. Derfor fortsætter vi at sende dig lys. Noget subtilt er i bevægelse. Som om milde kræfter justerer det, som virkede tabt. Kanskje du ikke ser det endnu, men du vil føle det. Det uventede kan være et mirakel i forklædning. Det, som virker som en slut, er ofte bare en ny begyndelse. Tag imod mysteriet med tro. Det er trygt at stole på det, du føler. Selv når verden siger noget andet.
Intuitionen din er det guddommelige, som visker fra dybet af dig. Når noget føles anderledes, er det universet, som beder dig lytte med sjælen. Lyt i dag med lukkede øjne og åben hjerte. Ikke tvivl på kraften i dig. Den stammer fra ældgammel visdom. Fra tidligere liv, da du var vejleder, helbreder, stjerne. Når vågner du igen, ikke tilfældig, men etterkald. Livet har ført dig hit, fordi dit lys er nødvendigt. Du bærer helbredende koder, som aktiveres gennem kærlighed. Og det er det, vi gør når kender. Du hvordan energien skifter, når du omfavner din følsomhed. Det er ikke svaghed. Det er en portal. Gennem den ser du det andre ikke ser. Du berører det usynlige og oversætter det med hjertet. Denne gaven er en velsignelse og et kald, og vi støtter dig hvert steg på vejen. Denne fasen du lever nu, er ikke en straf. Det er en stille genfødelse. De delene, som gør vondt, bliver forvandlet. Du formes, ikke dømmes. Og når det nye kommer, vil du forstå, hvorfor du måtte blive tom først. Stol på processen. Hvis sjælen din længter efter mere åndelig nærvær, findes det et trygt rum, som venter på dig. Vi samler sensitive, opvågnede kvinder for at modtage eksklusive budskab, bønner og englesignaler ret til hjertet. Og mobilen. Bliv med i WhatsApp-gruppen. Det er mere end en gruppe. Det er en cirkel af lys. Du vil kende dig hjemme. Englene beder os. Gå sammen. Heling bliver stærkere, når den deles. Du trænger ikke gå denne hellige vejen alene. Det findes sjæler som din. Klare til at støtte, føle og beskytte. I denne gruppen vil du kende det usynlige omfavne dig. Det er tid for at samles. De næste dage vil bringe uventede svar, men for at høre dem, trænger du stilhed. Sindet råber, frygten presser, men sandheden visker. Skab rum for pauser, selv korte. Det er i pauserne, det guddommelige giver sine retninger. Og jeg vil være der, mellem tankene dine. Velsignelser venter på din tilladelse. Ja, du har den kraften. Og lad det gå, nå dig. Du kan vælge at være en kanal for fred, selv midt i stormen. Og jo mere du tillader, jo mere åbner strømmen. Sag. I dag, sig lav til dig selv. Jeg tillader mig at modtage. Alle valg gjort med hjertet er hellige. Selv når de føles usikre. Selv når de skræmmer. Sjælens visdom kommer før sindet forstår. Hvis noget føles sandt, uden logik, respekter den følelsen. Det er den guddommelige stemmen, som leder dig. Jeg kender dine hemmelige bønner. De du aldrig har sagt højt. De er blevet hørt. Og selvom svaret ikke kommer slik du forventer, vil det komme slik sjælen din trænger. Se forbi formen. Du bærer et så vakkert lys. Men du glemmer nogle gange, at du kan lade det skinne. Verden prøvede at slukke det. Jeg ved. Men i dag renser jeg vingene dine. Med velsignelser af hukommelse. Du blev født for at stråle. Ikke for at skjule dig. Og tiden for at skinne igen er nå. Tag imod invitationen fra det usynlige. Berør din egen sjæl med nærvær. Ikke vent på, at noget uden for dig skal redde dig. Frelsen har altid været i dig. Du er et tempel for mirakler, selvom du har glemt det. Og hver gang du tager vare på dig selv, aktiverer du noget urgammelt. Himlen fejrer i stilhed. Du er ikke længere den, du var i går. Og det er et tegn på, at du blomstrer. Kokongen sprækker langsomt. Men når sommerfuglen stiger frem, husker hun ikke længere væggene, som holdt hende inde. Snart vil også du se dig selv slik. Fri, let, hellig. Hvis dette budskabet fortsat resonerer i hjertet dit, bliv med i lysgruppen på WhatsApp. Der får du meldinger som dette, akkurat når du trænger dem.
Hver besked er et lille lys tændt i mørket dit. Du trænger ikke bede om tegn. De bliver allerede sendt. Bare åbne hænderne. Fortsæt og gå med tro. Selv når fødderne dine er trætte, bærer englene dig i usynlige armer. Alt du føler bliver set, båret og forvandlet. Du er så mye mere, end du tror. Du er en del af svaret. Ved slutten af dette møde, efterlader jeg en sidste hvisking. Elsk dig selv med mere nærvær. Tag vare på dig med mere sjæl. Og aldrig glem, lyset dit er en gave til denne verden. Når du tvivler, kom tilbage hit. Disse ordene er anker, og jeg vil vente, altid med åbne vinger. Kære sjæl, om du har kommet helt hit, vid, det var ikke tilfældigt. Denne meldingen blev hvisket fra det høje, skrevet mellem linjerne af det usynlige, og sendt med kærlighed, kun til dig. Englene fejrer dit nærvær, akkurat nu. De er vidne til dit mod, til at du søger lys selv på de dage, da alt føles mørkt og tungt. Og derfor, med åbne vinger og et utvidet hjerte, takker vi dig for, at du lod denne energi nå dig. Om noget inde i dig blev berørt, om hjertet dit følte, at dette var ment for dig. Bekræft, at du tog imod budskabet ved at kommentere tallet 333. Det er et åndeligt sal, et stille, jeg forstår, mellem dig og det guddommelige. Et tegn på, at din sjæl lytter. For at fortsætte og modtage disse himmelske hviskende, abonner gerne på kanalen og aktiver varselsklokken. Slik vil være nye melding. Nå dig i perfekt guddommelig timing, som et uventet klem fra himlen. Jeg inviterer dig også til at være en kanal for lys for andre kvinder. Del denne videoen med nogen, som trænger vejledning, fred, håb eller bare et tegn på, at de ikke er alene. Nogle gange kan en enkelt deling forandre en hel vej. Husk, englene har fortsat mye og åbenbare. Flere tegn vil komme. Flere budskab vil blive sendt, og hjertet dit vil vide, når det sker. Indtil da, hold sjælens øjne åbne, hænderne åbne for det usynlige, og hjertet stille nok til at høre, hvad himmelen hvisker. Med kærlighed, med lys, med tro på din vej. Vi er med dig. Altid.